Ja, man skal sådan set ikke have nogen. Man går bare i gang, hvis det er det, man har lyst til. Vi har så været på skole i England, og så lært det derovre. Men det er ikke sådan, det rigtig kræver nogen form for uddannelse. Det så sjovt ud. Så fik vi lov at være kreative, det kunne godt lide. Så valgte vi det her hus med. Det er lidt forskelligt, hvad man laver. Altså, rigtig tit, så går det ikke godt. Så det er sådan lidt i går. Der lavede vi vinglas de 2 kvarter stykke, men det tog så 3 timer at lave 2. Ja. Så det er ikke så nemt at svare på. Altså, vi har ting, der tager 6 minutter, og vi har noget, der tager så 4 timer at lave. Vi har været her i 15 år, og før det, der var vi et års tid rundt omkring, og så et år på skole. Vi har været i gang i 17 år med 17-18 år. Det kommer ikke på, at man kan blive ved med at sælge noget. Hvis ikke man kan det, så må man jo finde på noget indtil videre, så tror jeg nok, det er det her, vi vil satse på. Hvor mange penge man får. Ja. Nu er vi jo selvstændige, så det er svært at sige, hvad man får. Vi får ikke sådan løn af time eller noget. Det er ikke noget, man bliver rig af. Vi puster normalt fra 9 om morgenen til 3-4 om eftermiddagen. Så skal man slibe og gøre klar og skrive under det, der er lavet.